Hej, det er Alexander fra Eltident. I den her video så vil jeg vise jer, hvordan I bruger og blander ethos. Ethos er et syntetisk knogleerstatningsmateriale. Det er resorberbart over 12 måneder og bliver erstattet fuldstændig af patientens egen knogle. Det består af 35% calciumsulfat og 65% beta til calciumfosfat. Calciumsulfaten er med til at hærde og stabilisere din knogleopbygning i de indledende 4-6 uger, og herefter så vil beta til calciumfosfaten stille og roligt resorbere i takt med, at patientens egen knogle vokser ind. Når du køber ethos, så kommer de i sådan en her boks, og der er 3 sprøjter i sådan en kasse. Sprøjterne ser sådan her ud, og fordi de har været under transport, så er det vigtigt lige at få løsnet disse partikler, som er inde i sprøjten, ved eventuelt lige at give den nogle smølfespark sådan her. Det er vigtigt, at det bliver blandet godt rundt, for at du får den optimale knogleopbygning. Den her sprøjte er 0,5 cc, så i det her tilfælde, så hiver vi stemplet tilbage, så den kommer op på 1 cc, så der er lidt mere plads i. Herefter så fjerner du hætten på sprøjten, og du er nu klar til at blande steril saltvand i. Det er lidt en præferencesag i forhold til, om man gerne vil have en lidt mere våd mix eller en lidt mere tør mix, og det kan også afhænge af case til case. Det er også forskelligt, hvor store dråberne er, der kommer ud af det instrument, som du bruger, om det så er en sprøjte eller om det kommer fra håndstykket, så derfor så skal vi gå lidt mere efter konsistens, end vi skal gå efter antal dråber. I det her tilfælde vil jeg nu putte omkring 6 dråber i. Og så får vi låget på igen, og så kan man enten ryste den, eller du kan også pumpe sprøjten frem og tilbage for at blande mixet. Det er meget vigtigt, at man får blandet det godt rundt, sådan så alle partiklerne de bliver fugtiggjort. Selvom man godt kan fjerne noget af vandet bagefter med gasekrøllen, som jeg vil vise om et øjeblik, så er det vigtigt, at man ikke putter for meget væske i sin blanding. Partiklerne fra beta til calciumfosfaten og calciumsulfaten er forskellige størrelse, og hvis man putter for meget væske i, for så at fjerne væsken igen med gasekrøllen, så risikerer man, at man fjerner calciumsulfatpartiklerne, da de er mindre, og så vil du ikke få lige så stabil en knogleopbygning. Så det er vigtigt at have for øje, når man blander sin ethos. Nu skal vi så til at bruge materialet, og vi har fundet en fin defekt her, en etter i overkæben, som vi gerne vil have fyldt ud med noget knogleopbygning. Så det du gør, det er, at du fjerner hætten igen på din sprøjte, og som I måske kan se her, så er der rimelig meget væske i den her blanding. Derfor så putter vi lige en gasekrøl på toppen, og trykker stemplet ud i, for at fjerne noget af den her væske. Herefter så har vi lidt mere en konsistens, som ikke er alt for våd og løbende, men den er heller ikke helt tør. Det er måske lidt lettere på, eller lidt tættere på kridt. Så tager vi så vores defekt her, og vores sprøjte, og presser det ud i defekten. Herefter kan vi let tage et håndinstrument, og rette vores knogleopbygning til, sådan at det kommer til at passe med den defekt, som vi gerne vil have fyldt ud. Når du nu har fået placeret din knogleopbygning, så den dækker defekten tilstrækkeligt, så skal du have fat i din gasekrølle, fordi nu skal vi have knogleopbygningen til at hærde. Alt afhængig af, om det er en våd eller en tør mix, du har lavet, så skal du have gasekrøllen på i 3-5 minutter, så du sikrer dig, at den bliver ordentligt stabil efterfølgende. Her er det vigtigt at pointere, at det er en kontraindikation at bruge en membran på ethos. Så man tutorerer simpelthen Gengiva henover og bruger det som membran, så du får så meget blodtilførsel til din knogleopbygning som muligt. Vi har nu haft en gasekrølle på i 5 minutter, og så kan man med fordel lige tage sit instrument og mærke efter. Materialet har sat sig fuldstændig, er blevet hærdet og er stabilt og klar til at blive lukket med sutur. Det er værd at tage med i sine overvejelser også, om du har et operationssted eller en patient, som bløder meget eller bløder mindre i forhold til det blandingsforhold, som du laver med dit materiale, så du sikrer dig, at det kan blive ordentligt stabilt i sidste ende. Når du suturerer henover, så er det foretrække at have en primær lukning, men hvis ikke det er muligt, så er det tilladt at have omkring 2 mm åbning, da det nok skal hele op ved sekundær heling. Hvis du har spørgsmål til materialet, eller ønsker en demonstration af det, så skal du bare tage fat i Eltident. God fornøjelse.